kommer årets største musicaloplevelse. Den gribende beretning om SF, De Miserable. 2013 har været et skidt år for SF. Vælgerhøsten er igen i år slået fejl, og partiet må hudle sig gennem som tredje jul i en punkteret regering. En regering, der styres med hård hånd af den principfaste, men nådesløste Margrethe Javert Vestager. Så det er ikke nemt at være SF'er. Se ned, se væk, og tag dig nu i agt. Se ned, se væk, pas på det ikke bliver sagt. Vi er i regering, men vi har ingen magt. Se ned, se væk, Margrethe er på jagt. Ja, SF er fanget i en dødsspiral af død og spiral. Når de ikke kan få deres mærkesager igennem, så flygter vælgerne. Og når vælgerne flygter, så kan de ikke få deres mærkesager igennem. Og når de ikke kan få deres mærkesager igennem, så... Jeg tror, I har fattet den. Men heldigvis har SF fået en ny leder. Annette Valjean Wilhelmsen. Hun har i årevis levet som slave på de unges galej. Men nu har hun magten. Nu er det slut med at danse efter Vestagers fløjte. Aldrig mere skal hun finde sig i. Okay, så finder hun sig lige i skattereformen. Og forringelserne af dagpengene. Og kontanthjælpen. Og hele vækstplanen med skattelettelser til erhvervslivet. Og nedskæringer i SU. Men så er det også slut, lover Wilhelmsen. Men ak, det eneste, der er slut, er vælgernes tro på partiet. De flygter, partiet bløder i meningsmålingerne, og i en mørk stund ser Wilhelmsen sin skæbne i øjnene. Det er forbi, det nytter ikke mere. Mit parti er kun mig og ikke flere. Axel Larsen, se ned på mig med mildhed og tilgiv, at jeg vist kom til at køre SF helt ned. Wilhelmsen, Holger K. det er dig, som jeg kan lide. Du støtter mig stadig? Husk nu på, at ungdom er ikke fremtiden. Vi kan vinde, bare vælgerne, de ikke vil. En stemme på SF, det er en stemme på hele tiden. Ja, med støtte fra gode gamle Holger K. prøver Valjean Wilhelmsen at genrejse partiet. Men nu er det virkelig slut med at bøje sig. Nu finder de sig ikke i mere. Okay, så finder de sig lige i finansloven, men så er det også slut. Men selvom Annette og Holger virkelig ser ud, som om de mener det, når de siger det, ja, så er det som om resten af verden ikke tror på det. Styrtet sammen for Holger og Annette Pihl. Inde i sådan et parti kan intet menneske høre dig skrig. SF vil altid stå for selv destruktionsforlis. SF, De Miserable. Et parti, et drama, en gyser, en farce, alt sammen samlet i et parti. Et parti, der både gik i regering og i opløsning. For til sidst var det ikke bare vælgerne, der flygtede. Det var også folketingsmedlemmerne og SF-toppen. De forsvandt en efter en, efter en, efter en, efter en.
efter en. En mand mere. Den første, det var Nanna Vesterby. Så hende med navnet, som man ikke kan sige. Emilie Turum, Turum, Bunum, Binum, Minum. En mand jeg kan mere. ikke leve i SF. Også du, min søn, Tormør. Når jeg ikke må være minister. En mand mere. Maja Tesfaye, vi går med. Mathias Tesfaye. Jesper Petersen. Nu er vi socialdemokratister. Og hvad med jer har den der lyse stemme? Alting startede som en leg. Vi så den førte. En stor leder viste vejer. Venstrefløjen Superman. Til fremmed sprog, der var han sej. Men da han skulle skiftes ud, ja, så valgte de så mig. Vi skal vise alt det du kan. det tager et minut, måske to. Du er den med mest forstand. Var der nogen derude, der lå? Vi står bag dig, gamle ven. SF skal blive stort igen. Hun er vor leder. Hun vil føre os til top. Når de andre, de forhandler, får hun knækprosa op. Wilhelmsen er sej, kender sine sager. Hun kan sige nej bare ikke til Vestager. Wilhelmsen er klog, partiets kloge kone. Hvis du møder hende, får du en million. Vi går frem i meningsmåling. Nu mere tilbage. Hver SF for skal den vinde. Hvis de altså stadig findes, så er brug for SF's mening. Så nu skal vi mene noget. Nu bliver SF stort igen. Vi røde år, der er ikke noget med. Se vort flag. Okay, det er lige lovlig rød. For regeringsmand. Ingen færdig passer SF. Se vort flag. Ja, Peter Wilhelmsen, hun fører en Tak til lærerejsene. Og med disse ord, tak for i aften. Tak for selvsving.